corner matchvinder imod Esbjerg. Hvordan føles det? Det føles godt. Og det er det, jeg elsker at vinde, så det er dejligt. Hvordan oplever du målet? Det er en aflevering for Baskim, og så er der en lille duel, hvor jeg får skubbet ham væk, og så tager jeg touch og sparker ind, så et typisk angribermål, kan man sige, ind i boksen, hvor det skal afvikles hurtigt. Hvad betyder det mål for dig? Jamen, det betyder ikke så meget personligt. Det betyder, at vi vandt i dag, så jeg håber, det betyder rigtig meget for holdet, og det er det, jeg glæder mig over. Ja, netop, hvordan vil du beskrive vigtigheden af den her sejr? Nu venter der 14 dage før næste kamp. Jamen, det betyder rigtig meget. Sådan en landsholdspause her, hvor hvis man ikke har vundet, så er det forfærdeligt at gå rundt i 2 uger og vente på at spille igen. Så det tror jeg, vi alle sammen er rigtig glade for. Hvad skal I bygge ovenpå efter præstationen her? Så vi skal i hvert fald spille en bedre første halvleg, når vi starter næste kamp. Det var rigtig dårligt, det må ikke ske igen. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.